Velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal vi købe en af de nye Halloween-heste. Så ja, lad os egentlig bare gå ind i Galoppernes Borg, tror jeg nok det hedder. Og lad os så købe en af dem. Jeg aner ikke, hvad den skal hedde. Så det må jeg lige finde ud af, når jeg er derude. Ja. Kan man... Okay, jeg tror, jeg vil have den her. Den er pænest. Det er Wood Deer, og det er Pepita. Godt, så jeg tænker, jeg prøver at se, om jeg kan kalde den Wood Deer, for det kunne være sjovt. Og det kan jeg ikke, så jeg skal finde på noget andet til den. Jeg tænker noget med ocean eller sea. Ocean, og så er det til en... Hvad man kan kalde det. Ocean Star, er det, giver det mening? Ocean Star, Ocean Splash, Ocean Spirit. Det lyder meget fedt. Ocean Spirit. Så skal jeg bare finde et kælenavn til, men det kan jeg gøre, når jeg har købt den. Så, yes. 3, 2, 1. Så nu har vi Ocean Spirit i stand. Og så vil jeg også lige have den her, fordi den er godt nu. Jeg kan ikke komme over den kat. Så jeg skal bare have den sorte kat. Jeg ved stadig ikke, hvad jeg skal kalde den. Men jeg vil også gerne have et heksekostume, for det var det, jeg var til Halloween. Jeg var en heks, så vil jeg også gerne have et heksekostume, hvis jeg kan få det. Kan man, så skal man. Er der en heksehat? Hihihihi, hvor den skal være den billige. Hihihi, nej, der er sådan, lad os se, om der er noget, der passer til tøjet. Det kan være, jeg har en, et eller andet i min hjemmestand. I hvert fald nu har jeg hatten. Og det tænker jeg er vigtigst. Yes, det er vigtigst at få hatten. Så nu har jeg været på en lille shoppingtur. Så nu tænker jeg, at jeg hopper tilbage til mit stald for at få Ocean Splash gjort. Så er jeg kommet tilbage i min stald, og min hest kan ikke lide mig. Så nu vil jeg tage min hests udstyr af, og så vil jeg rydde op i mit udstyr. Det kan jo altså bare spidt, fordi der er ikke nogen, der gider at se på mig, der rydder op i alt mit lort. Der har vi den Ocean Spirit, og du rører den. Okay, så ja, nu spidder jeg bare op, mens jeg finder outfit og sådan noget, og rydder op i mit lort. Så er jeg blevet færdig med at lave outfit, og så tænker jeg egentlig bare, at vi vil tage hest uden navn med ud. Jeg tænker, at jeg vil kalde den Ocean, fordi det passer godt til den. Så den hedder den Ocean. Så velkommen Ocean til dit nye hjem. Her min stald. Jeg synes, jeg ser meget godt ud, altså.
Så lad mig lige tage et billede, og så vil du lyse dens billede. Så dens øjne helt døde. Jeg svinder blot en måde at tage et billede. Fordi det er sådan en tradition. Har man købt en ny hest, så tager man et billede af den. Det er vigtigt. Bum, chica, bum, bum, bum. Så har man købt en ny hest, en ny kat. Så ja. Hvis I har nogle navneidéer til den her sorte kat, så må I meget gerne skrive dem i beskrivelsen. Det må godt være en hel liste af navneidéer, der må være mange I har til sorte katte. Så ja. Så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej.